Så er vi tilbage. Vi har ramt 1000 subscribers, og det skal vi fejre. Og der er kun én rigtig måde at fejre det på. Det er ved at lave noget larm. Så ja, hej, velkommen til videoen. I dag skal vi lige teste sådan et Falcon batteri her fra Emo Fix og et Dark Spirit bomberør for Bilka. Og der er det bare et 30 skuds vinkelbatteri her. Så jeg vil lige sætte kameraet ned, så vi kan få en god vinkel på det. Og lad os bare få det tændt. Ja tak. Så skal vi have testet det der bomberør af deraf.